Der har den seneste tid været debat omkring folks adfærd i blandt andet Bilka ved Aarhus. På tydelige skilte står der, gå alene ind i butikken. Det overholdes ikke, og folk er for tæt på hinanden. Det betyder, at ansatte er bange for at blive smittet. Vi fik en snak med Cliff Præstegård, formand for HK Handel i Aarhus. Altså, lad mig lige slå en ting fast først. Det er, jeg kan godt forstå, at familier og hele den danske befolkning er ved at være træt af at være indespærret på grund af corona. Alt er lukket, svømmehaller og daginstitutioner og alt muligt har lukket. Jeg kan godt forstå det. Når det så er sagt, så er det vigtigt, at vi overholder sundhedsmyndighedernes retningslinjer. Og de er, at vi er en per familie, der handler i gang, og jeg kan bare konstatere, at det ikke kun er Bilka, men også Rema og så videre, Lidl. Men jeg kan bare konstatere, at familier, de er ude at handle, både mor og far og tre børn, og det er simpelthen uacceptabelt. Der kommer for mange, og hvordan er det med jeres medlemmer? Altså, de sidder ved kassen, og vi har haft eksempler på, hvor nogen bliver nærmest råbt af. Altså, vores medlemmer har det ikke godt med det. For det første, så har de været udsat for smittefare, som vi andre ikke har været siden den 11. marts sidste år med den første nedlukning. Det er jo sådan, at vores medlemmer, de sørger for, at du og jeg, vi får mad på bordet hver evig eneste dag. Og det har statsministeren lige takket HK Handels medlemmer for. Men de er ret presset. Også i forhold til, at når de ikke gør opmærksom på det over for kunderne, at de ikke overholder retningslinjerne, så får de et modfald. Og det kan simpelthen ikke være rigtigt, at de skal have et modfald over at varetage deres job og passe på sig selv. Det er uacceptabelt. Vi er enige om, at familien Danmark overholder ikke de retningslinjer, der er. Altså, dagligvarehandlen gør alt, hvad de overhovedet kan, hvad der står i deres magt for at oplyse omkring retningslinjerne. De oplyser både i deres reklamer, det gør de på skilte udenfor, det gør de i højtalerne indenfor, der er markering og så videre, men jeg kan bare konstatere, at det er ikke nok. Og derfor mener jeg, at der skal noget lovgivning til, sådan at virksomhederne, de påtager sig et direkte ansvar. Så det ikke kun er nok at oplyse, men at de direkte over for kunderne påtaler, at det her, det er en overtrædelse af en lovgivning. Men tror du, det vil ske? Nej, det tror jeg desværre ikke vil ske. Det er jeg bange for. Altså med de politikere, jeg taler med, som sidder over i Folketinget, så kommer det ikke til at ske. Men det er desværre med til at gøre, at vores medlemmer føler sig utrygge. Det er med til, at smittetrykket, det er som det er.